Okay, drenge, kom så. Vi spiller system. Kom så. Ja. Afsted med dig. God træning, skat. Ja, bare fortsæt. Hej. Kom så, drenge. Bjørn. Ja, hej. Hvor længe træner I i dag? Vi fortsætter til 5:30. Ej, noget pis. Hvad er der et problem? Det kan jeg altså ikke nå. Hvad, altså, kan du ikke nå at hente? Nej, ikke til 5:30. Jeg skal til luder i dag. Hvad siger du? Jeg skal til luder. Undskyld, hvad? Jeg skal til luder. Det ligger helt ude i Nordvest, så det kan jeg ikke nå til 5:30. Hvad fanden er det, du står og siger? Jeg siger, at jeg skal have en ung prostitueret til at tilfredsstille mig. Jeg skal have en ordentlig sutemand. Du kan ikke stå og sige det her. Hvorfor ikke? Børnene render rundt og spiller. Og når du op. Prostitution er verdens ældste erhverv. Ikke? Verdens ældste. Du. Har du et nummer til det der? Ej, jeg kan lige sms det. Okay. Hej, Felix. Hej, skat.